Blodkredsløb? Nej. Det er Hanne. Hun er gået fra mig, og jeg kan ikke finde ud af at lave mad. Hvorfor prøver du ikke nemlig, at der er kommet måltidskasser? Og de leverer hele døgnet, alle ugens dage. Ja, du kan frit vælge mellem 24 nye retter hver uge. Og man kan også få vegetarretter.